Jeg synes, vi skal slå sten, saks, papir om, der starter. Nej, for hvis jeg er nummer to, så får jeg det største. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Du starter. Okay. New game. New game. Hard. Nej. Jo, men de er ikke svære små spil her. Desværre er sjov. Hvad tog vi sidst? Hvad? Det tog vi hard. Nej, vi gjorde ikke. Hvad vi gjorde? Quick tip. Nice. Ja, det er vi ligeglade med. Videre. Der er vi læst. Han kan komme igennem døren og vinduet og skabet. Ja, ja. Videre. Okay, men du bliver nødt til at fortælle mig, hvordan man går ned. Hvad er sgu så højt op? Det er ikke højt. The boogeyman. He's coming to get you. Hvorfor, hvis vi er et barn, hvorfor kravler vi så igennem? Det gør vi heller ikke. Jeg tror, du skal forestille, at vi er boogeyman. The boogeyman. Men det gør slet ikke creepy. Alt lige er det et pænt spil. Er det okay? Continue. Okay, men hvordan styrer jeg? Jamen, du kan bruge musen, tror jeg. Og så kig rundt. Er vi et nyt sted? Der var vi da ikke sidst. Det var ikke her, vi var sidst. Wow. Ja, du skal gå. Nej, du kan bare gå ud. You got this. Oh fuck, der er noget derinde. Boom. Nej, det er ikke duftet. Nå. Er der nogen, der snakker? Nej. Okay, så ved vi ikke, skal jeg gå ned ad trappen? Det er nok der, du skal ned. Need to go to my room. Yeah, where the fuck is my room? Okay, så skal du op. Du skal bare op og åbne en dør nu. Der. Jeg har ikke lyst til at være... Jeg synes, vi skal bytte. Det synes jeg ikke, vi skal. Nej, jeg kan ikke lide det. Nej, det er først nu, du går i gang. Night one. Det er ligesom før. Middle mouse to hvad? To squint. Hvad vil det sige? Jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. If you're listening to this, I sure hope you're not planning. Skal jeg dobber. Jeg havde glemt, der kom sådan. I'm Alicia, and if you've unfortunately only stumbled across this tape during the dark, du skal holde inden for at tage batteriet. Right now. I left a flashlight under the bed if you've not already found it. It's the only thing they're scared of. I've tried telling people. The bogeyman. He got my sister. Jeg kan virkelig ikke lide det, jeg spiller. Der står search quick. But you either. Trust me. You'll need to learn to fight. He is there. I don't like it. Hvordan var vi løst? Their battery's hidden under the floorboard under the bed. They're kind of mixed up, sorry. If you can last long enough, it'd leave you alone. Hvor var det, vi løst? Nå, ja. Eventually. I don't like it. Jeg er ikke glad til. Bare lu. Hvad er den, der gik op? Men det er det dig, der skal stille. Jo, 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 jo. Du skal lige ind i kameraet, skal du? Nej. Jeg gælder på, at vi bytter nu. Tøs. Du er en tøs. Nej, jeg er klar. Oh. Jeg tør godt at skrue op. I'm not scared at all. I hope you let die. I don't let die. Jeg ved godt, at jeg fik et chok før og sådan noget. Hvorfor går du igen så? Jeg var oppe den. Ja, ja. Skal du I left a flashlight. Du skal ned og have batteri. You've not already found it. Det er fordi, jeg ikke har med batteri. Det sagde jeg lige. Jeg kan ikke høre dig. I've tried telling people, like it did me. Evil. Eventually, I hope.
Han er over ved vinduet, skat. Hvad siger du? Han kommer ved vinduet nu. Nej! Gå væk! Flyt! Kan du se, hvad han mener? Hvad sagde jeg? Kan det være, at vi lige skal ændre på sværhedsgraden? Wow. Du kan lære ham komme særlig meget tættere på. Jeg tror, han... Jeg hørte ham lige. Han var uden for vinduet. Var han udenfor? Han har lukket vinduet helt op. Oh no. Skat, jeg tror, du skal lyse på vinduet. Kan du ikke se, det lukket helt op? Jo, jeg kan godt se, det lukket helt op. You will die. Hey! Og kæft, solen er stå hurtigt op. Jeg kan godt lide, du går over til uret. Okay, klokken 6 kan du stå op. Hvad? Er det klokken 6? Hvad? Din tur. Nej, nej, please nej. Jeg får et hjerteanfald. Nej, ja, nej. Ja, det er lige meget. Nej, du skal. Nej, nej. Jeg kan ikke lide dig. Turning the lights on will make the room safe. Usually you might still want to make sure you don't. Nej, jo, nej, jo, nej, jo, nej, jo. Nej, jeg kan høre åndedræt. Elsker du mig? Jeg kan høre åndedræt. Du skal, prøv at se, du skal bare tænde lyset. Et eller andet sted. Jo, se, du skal bare tænde lyset, så kan det ikke ske noget. Kom så, babe. Du skal ikke stå for stille for længe. Spil. You can do it. I believe in you. Nej. No. Ja, hallo. No. Du skal huske at kigge ovenpå, hvis du hører noget. Jeg kan jo ikke høre noget. Det er dig, der kan høre noget. Jeg kan høre noget. Det bankede. Hvorfor tænder du ikke lyset? Hvorhenne? Åh, oh, no. Og jeg havde ikke en lyd i. Åh, gud. Jeg vil desværre meddele alle sammen, at vi stopper videoen, fordi at Malu, hun er en kylling. Men der kommer en part 2. Her en gang i weekenden. Med modigere mennesker. Med modigere mennesker. Mine gamle roomies, de kommer. Så smid et like før, at Malu hun er en tøs. Og subscribe, hvis I vil se Malu skrige. Hvad? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det lyder meget bedre end i mit hoved. Jeg kan ikke lide det her spil.